De 3/4 af vores Nå, omsætning det var lå, det er udenbys. udenbys, ja. Men det hang jo også meget sammen med, at Fie havde været på biblioteket, og hun kendte jo alle sognebibliotekarerne, og de fleste var jo lærere dengang, og jeg kendte dem fra butikken. Så der var mange af dem, da vi startede, så henvendte de sig selv. Og især Bredebro, det blev vores allerstørste kunde. Han kom ud og sagde, ved du hvad, vi vil have det hele fra jer. Bøger, papir og alt, og også til biblioteket. Og det betød meget. Jeg fik også mange gode råd af jeres far, når det var på besøg. Kan du ikke huske i butikken i Strux Allé, der havde de fået sådan nogle spionvinduer, for der var jo mange, der stjal dengang. Jo, det var Ja, sådan et mange, det ved jeg ikke, men spejl der og var sådan noget, nogen. ja, så kunne man Og stå så og sagde kigge. din far, det skal du altså også have. Så fik jeg også sådan en spionvindue, så jeg kunne sidde derinde og se. Jeg opdagede aldrig en. Nå. Der var nok 15 forskellige skolebørn, der stjal viskelæder og blyanter, men det var jo lige meget, det kostede ikke noget. Og vi havde en familie, hvor der var 10 børn, der boede hen i nærheden af torvet. Og der var der en, der stjal. Ude foran, der havde vi tre borde stående altid hver dag med alt muligt, det kan du sikkert også huske. Og der stjal han det penalhus. Men så, vi havde vores gode venner Timsen overfor. Ja. Så kom Oma over og sagde, Takke, der er Jen, der han, er de ni? Der er Han er travlt, lige i tavlen. Så spurgte jeg efter ham, og jeg indhentede ham bare efter 25 meter, og så var det i orden. ja. Og så skulle Så, han afløse så det igen. det, ja, så, så. Nå Jamen. ja, så det var ikke slemt. Nej, men jeg fik da solgt meget, eller vi fik solgt meget, for det var da ligesom meget fies arbejde også. Men til sidst, så gik det ikke så godt. Vi havde jo Politikens Danmarks historie og Grimbergs verdenshistorie. Og din far ringede også og sagde, at han ville gerne have Granberg. Og fik den. Så sendte jeg 5 eller 10 andre bøger med for hvert bind, og der var jo 15, 14, 14 bind. Og på den måde så fik jeg sendt til gennemsyn over hele landet, og de sendte aldrig retur. Okay, de beholdt dem så, ja. Ja, men der var portoen jo billig, Ja. men så kunne vi jo se i 82, at omsætningen var gået ned, fordi der var der så store nedskæring til biblioteker og skoler, og det gjorde vi ikke 100.000 ned. Og der besluttede vi at Så holde lukke. op. Men inden da havde jeg haft et par ting, jeg havde købt alt for meget af. Og til sidst så blev vi hængt ud i fagbladet som dårlig betaler. Nå, for satan. For Det der kan havde jeg jeg ikke altså lukke. simpelthen købt så meget, og jeg kunne ikke hurtigt nok få det solgt. Nej, for satan. Så det var ikke så godt, men det var Nej. kun den ene gang. Ja. Men så fik Fie mig i ørerne og sagde, ved du hvad, nu tager du og går ud, og så sender du alt det retur, du kan. Og så for eftertiden, så siger du ikke 100 af hver slags, så tager Nej. du lidt mindre. Ja. Og så gik det. Men kunne du gå på pension, så da I stoppede med butikken, eller hvad? Hvor Der gammel var der, var I der hvad så? hed det? Jamen, vi var 58 begge to, og 58. vi syntes jo, vi kunne bruges mange steder. Vi kunne både det ene og det andet, og Så især var gik I så på biblioteket igen, så Nej, nej, det var nej. hun ikke? Nej, Nej. nej. Hun var jo så dygtig til at skrive på maskinen, og var hele byens sekretær lige da vi kom. Og det var helt sjovt, for politi Jørgensen, han boede til leje hen på hjørnet af Nørrevej og Skolegade der, med et par tyske damer. Og de røg totterne på hinanden, og der kom først damerne og skulle have dikteret et skrapbrev til ham. Og så kom Gregers Jørgensen bagefter, og så skulle Fie skrive for Okay, ham. men var de Og så sådan var hun skrev, og der var en, han skrev til kongen, Fisker Kyn ude fra Emmerlev. Kongen og til statsministeren, og sådan noget havde hun hold også. Hun havde mange arbejde. da op. Ja. Og i begyndelsen, der tilbød vi også at hjælpe dem med sangen, fordi de kom jo ind med nogle oplysninger. Og det var håbløst at sætte vers sammen. Det duede vi absolut ikke til, så det gjorde vi kun nogle få gange. Nå. Men Fie var jo dygtig til at tegne, og det, at hun kunne tegne noget på sangene, Ja.
Det var lige noget, der gik rent ind. Ja, vi havde en duplikat. Det betød meget. Det var en stor del af vores omsætning. Ja, og kopiere sange. Ja, det var det. Det betød meget. For man skulle have sange til alle de mange fester. Og så solgte vi selvfølgelig mange kort. Der var jo kort fra hele byen. Jeg tror, da Anders blev konfirmeret, der havde nok været 100 telegrammer eller sådan noget. Alle sendte jo kort. Så det var noget, der betød noget. Nej, men det var i hvert fald den bedste tid, vi havde sammen. Det var i Højer, og jeg fik mange opfordringer til at komme til Haderslev, Sønderborg og andre steder. Men jeg var klar over, når vi ikke havde penge til at rigtig at gøre noget, så var det slet ikke noget. Og der var det gode ved Højer, det var noget, jeg kunne overse. Derfor kunne vi også holde udsalg i en måned, minus 50, hvor du også fik noget af det. Det kunne man jo ikke i en stor by. Der ville man jo have haft et meget større lager, der var helt uoverkommeligt. Ja. Her der fik jeg kolleger til at tage en del af det, inden jeg startede udsalget. Ja. Og så fik jeg fat i nogle andre, der kunne tage for eksempel malerier. Der var en, der åbnede en hotel ude i Apple. Han fik de fleste af malerier for en slik og sådan noget. Malerier, det kan jeg så ikke huske. Jo, nede bagved. Der havde vi et stort bord. Det har nok været næsten en meter. Det var meget dybt, og der var skuffer i det. Og jeg var så heldig, da jeg gik på fagskole i København og lærte den dygtigste mand inden for boghandel til at indrette boglader, og han kom og indrettede det her. Mm-hmm. Så lavede han nogle skinner, og så havde vi tre store plader sat op, der kunne køre frem og tilbage, og der hang der malerier på. Ja. Og vi solgte mange. Det var en stor del af omsætningen, kan du tro. Ja. Så havde vi jo keramik og meget andet. Men det der bord betød meget. Men altså, som det var i tiden, man ligesom din far arbejdede alt for meget med småting. Ja. Ved du hvad, silkepapir, der var ikke noget, man fik 10 af gangen. Man stod og talt op, og glanspapir rev af, og så man brugte alt for meget tid på småtterier. Og frimærker, for nu er der de trapper op til posthuset, det gjorde jo også, at folk gik ind til mig, og der var en dame, der boede i nærheden, hun kom næsten hver dag og købte, så sagde jeg, nu hører du op, jeg bliver gammel før tiden, nu må du købe 5 af gangen. Så sagde hun, du er ikke rigtig klog, jeg kommer der kun for at holde snak. Nå. Og jeg kunne jo hendes familie uden af og alle sygdomme, så det... Du skulle fortælle en hel masse hver gang. Jeg var så begejstret for at møde nogle mennesker, der stadigvæk havde en uforfalsket dialekt. Jeg har altid interesseret mig for dialekt. Jeg er opvokset i Vejle, og jeg lærte digteren Anton Berntsen at kende. Og min mor var fra Grindsted, hvor jeg er født, og hun er også sådan en morsom dialekt. Og det har jeg altid været optaget af. Så da jeg hørte det, så tænkte det er da sjovt. Og så prøvede jeg sådan at efterligne, og de troede, jeg gjorde nar af den, men altså, vi blev gode venner, for dengang var tæppefabrikken jo en stor, der var 200 ansatte, og de havde ikke ordentlig ventilation, så når vi lukkede op 7:30, og vi solgte cigaretter, så kom alle de udhungrede over og skulle have cigaretter, og så prøvede jeg at holde lidt sjov med dem, og de var jo taknemmelige, de der damer derovre fra. Men så kom der jo så mange originale scener af dem, der arbejdede på tæppefabrikken. Der var en, de kaldte Pastor Møller, fordi han havde et sort, ulasteligt sæt på altid, selvom han arbejdede på tæppefabrikken. Okay. Og han var jo han var absolut ikke ren nogensinde, for at sige det mildt. Friedrich Møller hed han. Og han kom tit i butikken og havde en punkt, der altså... er det ringeste, jeg nogensinde har set. Og så skulle vi så sende pakke til hans datter i København. Og det, vi havde jo så mange ekstra tjenester til folk. Så hentede jeg papir og pakkede det ind og sendte det for ham og gjorde det mange gange. Så fik Mette 2 ører. Det var til fejpige, sagde han. Der var også nogen, der snakkede tysk med dig så, ikke, eller hvad? Jo, men vi besluttede, da vi begyndte, at vi ville aldrig snakke tysk. Nej, så de snakkede tysk til det her, og så snakkede vi dansk. Ja, så snakkede vi dansk. Ja.
Og det var kun, når pastor Schau, han kom i butikken, og der var nogen af hans menighed, så snakkede han tysk til dem. Mm. Men i den der, som du har fået, hvor vores lærling skriver, der antyder han det, når for eksempel vi skulle have kort, så var det tyskerne, det hedder ansigtskarte. Ja. Og der, jeg havde jo sagt til lærling, jeg vil ikke have, at I begynder at snakke tysk. De skal køre den langt ud. De skal saftsuse med lærer, de bor i Danmark, og vi er dansk. Og det kan du jo se der, så den var jo lige ved at være, at de blev gale for. Så var det jo længe, inden de fandt frem til, at det var det almindelige postkort. Ja, det var det, postkort, det ja. Ja, ja. Og det havde vi noget sjov med nogle gange, men ja. Det gik der. Altså fødselsdagskort og sådan noget. Ja, det havde vi. På tysk også? Ja, altså Martinsen havde efterladt så meget, at vi behøvede aldrig at købe noget, vi havde til alle. Vi havde herzlichen teilnahme til begravelser, og herzlichen glückwunsch i alle størrelser med guldskrift og så videre. Men det vidste, vi vidste jo, at vi havde det, og de kom og købte det. Ja. Og vi havde det også tyskere, der kom og bad os om at få trykt sangen på tysk. Og Fie var jo sproglig, så det kunne hun sagtens. Og samtidig, når der skulle laves noget for bogtryk, så brugte vi bogtryk og rute, der brugte vi meget. Så ved de tyske begravelser, vi havde alle kort og sange og alt sådan noget. Og Fie fik altid ros, for hun kunne jo udtale, hvis det skulle gå stærkt, så kunne hun tage det i telefonen. Så det ja, for almindelig skrivemaskine kan jo ikke skrive dit tyske STZ, for eksempel. Og nej, det tænkte jeg ikke på. Vi havde ikke meget brug for det, for det skulle næsten altid gå så stærkt. Ja. Så når Fie, hun så telefonerede det ind til frøken Rute, så gik det fint. Ja. Der var jo så mange på tæpfabrikken, som hver fik et øgenavn. Der var en, der hed Mulpose. Han boede hen i Storegade. Han var stor socialdemokrat, men en lille mand, og hans mad, den havde han altid i en mulepose, og derfor havde han det navn. Den samme mand, da jeg startede fonden til bevarelse af Høj og Mølle, så kom han hen og sagde, jeg vil gerne have tilskøj til mit tak, jeg skal have nyt tak. Jamen, og så måtte jeg jo forklare ham længere inden, at det var helt misforstået. Og der var dengang en sæbeforretning over for sparekassen hen i Storegade. Der var der en sæbeforretning, Skov Sæbeudsalg, det var der i mange byer over hele landet. Og det var en datter af den tyske møller, Rold. Hun hed Utilie, men det blev til Titte Sæf, for det var jo det, hun handlede med. Og over på den anden side, der var der Katrine Mathisen, hun underviste i musik, det var Titte Musik. Og elektrikeren, han hed jo bare Kalle Kontakt, ham bagersøn ude fra Sejerslev. Ja, okay. Ja. Så var der også en lille mageriudsalg lige overfor, eller hvad hed hun? Ja, hun hed Mie, Mie ja, fru Thomsen, ja, Mie. Ja, det var ikke så godt. Hans, han havde jo en puk-knallert, og selvom hun boede lige overfor, så startede han knallert, og så kørte han om, og så gik han ind og sagde, at jeg skal have mobbedrengen. Det her, hun handlede sådan lidt med en slags nederkys, der var som en bolle. Okay. Bolle, og der var jo alt det der er i nederkys, og så chokolade ud over. Og så fik jeg regningen, så stod der mobbedrengen 3-4 gange på en morgen. Så sagde jeg, hvad er det for noget? Jamen, jeg kunne altså ikke stå for ham, det var Hans. Nå. Sådan var det. Men det, hun var altså så rar. Jeg lavede også skilte for hende og fik det rigeligt betalt. Ja. Og så var der jeg ved ikke, om du har kendt, der var en original, der boede nede ved siden af skolen. Han hed Luther Glaser. Altså han havde lært sig at sætte glas i. Og han var en af dem børn forfulgt, og hans kone endnu mere, Elfriede. Ja. Fordi de var så anderledes, og det skulle jo kanøfles. Men hun kom efter lukketid, når hun havde fået brev fra USA, hvor hun havde nogle slægtninge, der kun kunne skrive engelsk.
Men de havde, det var altså slægtning, så skulle Fie oversætte det og fortælle hende det og skrive igen. Så er der nogle opgaver, havde hun også. Og så var der ham, Fisker Kyhn, der skrev til kongen og statsministeren, og han var altså helt speciel. Og det tog lang tid. Men hvad var hans ærende? Hvad ville han skrive til kongen? Jamen, det var hans uforbeholdende meningen. Jeg læste ikke så meget af det, for jeg havde andet at se det, men Fie ordnede det hurtigt, og fik der også lidt hånd ud for det. Ja, jeg synes, at vi skal bare stoppe her, for det var en dejlig tid, fordi de mennesker, de var gode at snakke med, og de krævede ikke så meget. Vi satte både fru Holstein, hun passede butik en gang om ugen, det var en lærerinde, vi har lært at kende, som var i Sejersler, og vi satte vores allerførste pige, der passede Anders, hun passede butik i en hel uge, mens vi var i Norge, og vi ringede så hjem, hvordan går det? Ja, det går som godt nok, men der er ikke ret meget, jeg kan finde. Men de siger, det går ikke. Nej, det kan bare vente, til du kommer hjem. Nå, det var det. Og sådan var det. Ja. Og for Holstein, hun kunne jo snakke. Ja, kenderen dengang, det var, han hed Vistrup. Det var ham, der drak øl i massevis på kommunens regning, da de opførte de der hus for tæpfabrik ude på Valmevej. Og han sagde, ja, hun var fandme så flot, så jeg var sgu nødt til at komme flere gange. Og de købte jo ellers aldrig noget, så købte han lidt komolutter og sådan noget. Ja. Og Anders passede butik sammen med hans daværende kæreste, russisk studerende. Nå. Som det var der 8 dage, der var vi i England. Og det gik da også fint, det klarede det også flot. Det er så meget, men sådan en lille ting, som når vi var oppe ved slagteren ved siden af, hvor brusen lå, så blev der snakket sønderjysk, så blev der snakket tysk, og så blev der snakket højdansk. Ja. Og der var ikke noget som helst med, at noget var dårligere end noget andet. Det gik bare frem og tilbage. Ja. Altså, det er jo helt enestående, at folk kunne finde ud af at være sammen, uden at der var nogen, der... Ja, man kunne forstå hinanden, men man og der var Slagter Sønsen i særklasse, for han kendte fornavn på dem alle sammen, og han kunne skifte lynhurtigt fra den ene tysk dame til en dansk dame, og vidste altså fornavn på dem, det var jo skuespil. Jeg synes, vi skal stoppe, fordi jeg har skrevet så meget, og hvis der er noget, I vil have, så kan I få det på tryk.